Måske kan de sætte en omstilling i gang. Det gør de meget effektivt. Isaksen skaber plads til sig selv. Simsier venter på at få den. Dyb løb. Simsier chipper den afsted. Der bliver scoret til 1-0 for FC Midtjylland. En sylespids kontra Simsier på tværs. Og Imam Ashur noterer sig som målscorer på det fine forarbejde fra de offensive holdkammerater. Han skulle bruge ganske få minutter på at blive afgørende i Lissabon. Og nu skulle han bare bruge små 5 minutter i Superligaen på også at komme på tavlen der. Ja, det er jo en helt fantastisk debut. Først i Portugal, og så siden her i Superligaen. Flot kontra, selvfølgelig i scenesæt af Gustav Isaksen, som bryder hele vejen igennem. Spiller en flot dybt, og så et chip, der bliver løbet op af Zuri, og så er der første mål på Viborg Stadion. Flot kontraangreb FC Midtjylland. Ja, vi troede lige at igen tidligt i anden halvleg. Olsson kigger op efter Selmani. Skråt tilbage. Godt taget med. Paulinho. Isaksen! Et fantastisk mål! Det er jo et stort talent, Isaksen, som de håber på at sælge for 100 millioner kroner, når tid er. Slår lynhurtigt til. Og så kynisk kan det gøres. 2-0 til FC Midtjylland. Det er jo ikke en eksakt kopi af det mål, de scorede på det eksakte samme minuttal i første halvleg. Men det er tæt på. En dødbold til Viborg og en lynhurtig kontra til FC Midtjylland. Her sat op i den anden side. Olsson får plads. Nærmest frit lejde. Isaksen. Et godt smæk afsted! Gustav Isaksen stjæler tingen fra starten af forsæsonen i Superligaen. Han er et unikt talent. Jamen, klasse fornægter sig simpelthen ikke. Med alle 3 mål. 2 af dem scorer han. Det her er rigtig flot. Og de 2 andre er han med i omkring kontra. Og det første, det sætter han den op. Så er det til. Hælder den første væk. Isaksen finder et forrygende hattrick! Det er en af de vildeste præstationer af en ung spiller. Meget længe set i Superligaen. Det ene mere forrygende mål efter det andet af ustyrlige Gustav Isaksen.